Når du skal pleje dine læber, så begynd med at skrubbe dem forsigtigt med en blød tandbørste. Det fjerner det overskydende hud og øger blodcirkulationen. Smør dem derefter ind i et lag honning, da honning har en antibakteriel virkning. Lad det sidde i 10 minutter og dup det overskydende af med en serviet. Hvis du ikke har honning i huset, så har The Body Shop en læbepromade med scrub, som du kan anvende, inden læberne beskyttes med en fugtgivende læbepromade. Sov eventuelt med en fed læbepromade om natten. Når du går ud i kulden, så brug ikke en vandholdig læbepromade. Så kom endelig ind til os i Waves, og lad os inspirere dig.